Hej, jeg hedder Sisse. Og velkommen indenfor i min oldefars drømmebil. Tænk, at i hele min barndom, der troede jeg bare, at den her bil var en helt almindelig blå Fiat. Og det viser sig så mange år efter min oldefar er død, at den her bil er en magisk bil, som kan køre ind i ens drømme. Men det forklarer faktisk også en hel masse underlige minder, jeg har om min oldefar. Fordi jeg kan huske en gang, han kom hjem efter en lang køretur. Altså, jeg tror, han var væk i 8 timer måske. Og da han så kom hjem, så hang der tang ud af udstødningen. Og der sad en blæksprutte og en makrel op på bakspejlet. Og jeg spurgte ham, om han var kørt i havet. Og han var simpelthen så dårlig til at lyve. Så sagde han noget i stil med: jeg ved simpelthen ikke, hvor det kommer fra. Det var da Sørens. Underligt. Jeg har bare lige været nede ved bageren efter 2 træstammer og en Napoleonshat. Det kan jeg sige dig, Sisse. Det er det, jeg har lavet. Og så, imens han stod der og var helt nervøs og gav mig alle mulige undskyldninger, så kunne jeg se, der løb havvand ud af hans bukselommer, og han havde lidt sand til at sidde op på den ene kind. Nu ved jeg heldigvis, hvor blæksprutten og alt det andet fra havet kom fra. Min oldefar må have fået det med inden fra en drøm. Jeg kører også rundt i drømmen nu, efter jeg har opdaget, hvad bilen kan. Og i dag har jeg fået en besked fra Saga, og det betyder jo, at vi kan køre ind i hendes drøm. Saga siger sådan her. Hej, jeg hedder Saga, og jeg er 5 år. Og i min drøm drømte jeg, at jeg var i Afrika, og vi mødte løver og hyæner, og vi boede i høhuse. Og der var mange mærkelige lyde inde i huset. Sagas drøm handler om, at hun er i Afrika, hvor hun hører mærkelige lyde inden fra høhuset. Meget mystisk. Jeg vil i hvert fald gerne finde ud af, hvor de lyde kommer fra. Så jeg synes bare, at vi skal skynde os og køre ind i Sagas drøm. Her kommer drømmeremsen, som vi skal bruge for at sende bilen ind i drømmen. Motoren tændes, så der kommer larm og strøm. Gearet skal i bak, så vi finder Sagas drøm. Kør forsædet frem, og så lidt tilbage. Åbn askebæret og tænk på drømmekage. Tænd så for radioen og find den frekvens, hvor eventyret findes i drømmens eksistens. Et rabat på alle sommerdæk, samtidig med at din bil... Så er jeg kørt ind i Sagas drøm. Jeg står herinde i et lille høhus, tror jeg. Det må være sådan et høhus, som Saga talte om. Det er i hvert fald meget tydeligt, at vi er landet i Afrika. Her er vanvittigt varmt. Jeg kigger lige ud. Her er bare savanne lige så langt øjet rækker. Der er lige nogle få træer. Og måske et vandhul, sådan 100 meter væk. Men ellers så er der godt nok ikke meget at se. Det er som om jeg er helt alene i hele verden her. Der er da ikke nogen mærkelige lyde, som Saga talte om. Altså den der lyd, det må være vinden. Og det der, det var døren.
Det var sikkert en elefant langt borte. Det tror jeg er en hyæne. Altså, der er jo ingen mærkelige lyde. Der er jo ikke nogen mærkelige lyde herinde. Det er jo bare almindelige. Hvad for noget? Okay, det er en mærkelig lyd. Hvad foregår der? Ej, jeg går lige ud og kigger. Der står en hyæne derovre. Han står sådan og danser. Undskyld, jeg afbryder. Hej. Hej, jeg hedder Sisse. Hej. Hej. Jeg hedder Bernhard. Hej, Bernhard. Hvor lyder det mega fedt. Jeg har hørt din mærkelige lyd inden fra høhuset. Det lyder mega fedt. Hvad? Det er sådan noget bub. Du laver sådan noget... Nej. Jeg kan slet ikke sige, ligesom du kan. Nej, det er duerne, du kan høre. Duerne? Der er ikke nogen duer. Ja, de er lige fløjet. Nej, det er sgu ikke mig. Det beklager jeg. Så han god aften, ikke? Du skal ikke gå. Du skal bare lige komme tilbage. Kom lige tilbage. Kom. Bernhard, kom lige tilbage. Jeg så, det var dig. Altså, jeg så, det var dig, der stod og lavede lydene. Jo, for du stod sådan og dansede med dine poter. Sådan... Du stod sådan og... Ej, Bernhard, hvorfor bliver du ked af det nu? Jeg er ikke ked af det. Du ser da helt ked af det. Det er jo ikke mig, der gør det. Bernhard, du er helt tår i øjnene. Jeg siger jo ikke noget, som en hyæne ikke skal sige. Fordi... Bernhard. Gør hyæner ikke. Det siger hele min familie og min far. Og... At hyæner ikke må sige andre lyde end hyænelyden. Den der... Hvordan er det, hyæner siger? Ja, det lyder som om vi griner. Det gør vi også. Nå, skal du ikke. Selv når vi græder. Ej, Bernhard. Men jeg synes altså, det lød meget sejt. Altså, de lyde, du lavede. Det var meget sådan, jeg havde næsten lyst til at danse, eller sådan. Altså, det var sådan lidt rytmisk. Ja. På en måde. Ja. Hvad tror du, Saga også synes, at de er meget... Altså, jeg tror, Saga, hun snakker jo rigtig meget mærkelige lyde. Ja. Hvad nu, hvis det er din lyde? Det er min lyde. Det er da mega sejt. Ja. Det er da mega sejt. Det er da Sagas drøm, og det er din lyde, hun taler om. Det er min lyde. Jeg kan sige som alle dyrene. Okay. Og alt muligt andet også. Præcis som en... Det var en vind. Det var en hvirvelvind. En hvirvelvind? Undskyld. Kan du sige det som en flodhest? Nej, hvor sjovt. Det var en ung han. 3-4 år. Nej, hvor sejt. Ej, må jeg lige prøve en sidste? Kan du sige ligesom en flamingo? Er det fløjten, ikke? Hvad sker der her? Nu kommer der en stor hyæne. Hej. Nej, det er din far. Det er din far. Ja. Hej, jeg hedder Sisse. Hej med jer. Goddag. Hej, Bernhard. Hej. Jeg hedder Toge. Toge? Ja. Hej, Toge. Jeg hedder Sisse. Jeg er inde i Sagas drøm. Jeg har lige mødt din søn, Bernhard. Nå, for den. Ja. Det er Bernhard. Han står og laver alle og laver ballade, vel, Bernhard? Nej, det gør det ikke. Nej. Ja, det er fordi, han kan godt finde på at lave lidt ballade en gang imellem, så... Nå, jeg synes da ikke rigtig, han ligner en ballade med jer. Nej, men nu har vi... Han er jo sådan, den splittede... Spjættede... Hvad kan man med? Spættede pels? Spættede unge i flokken, ikke? Nå. Ulve, de har den sorte ulve i flokken, og vi har den spættede. Spættede? Det er jo Bernhard. Så han lignede ikke sine søstre og brødre? Nej. Han bor hjemme endnu. Bor du hjemme endnu? Er du ikke? Jeg troede faktisk, du var sådan næsten voksen, Bernhard. Ja, nej, jeg er også sådan jeg har brug for noget space, og også lige til at finde den rette hylde, ikke? Jo, klart. Nå, men jeg smutter. Bernhard, vent, vi står lige og snakker. Ja, kan du lige opføre ordentligt over for damen? Hvad du hedder Sisse, eller hvad? Jeg hedder Sisse, og Toge, det er faktisk så sjovt, at jeg lige møder dig. Fordi jeg vil gerne lige fortælle dig. Hvem er du?
Nå, undskyld. Jeg er en pige ude fra virkeligheden, Ja, som er kommet ind i Sagas drøm. okay. Yes. Og så lige da jeg lander i drømmen, så møder jeg Bernhard, og han står simpelthen og siger, de sjoveste... Nej, Sisse. Nej. Jeg siger ikke noget. Jeg siger... Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt, Bernhard. Ja, det, Sådan siger hyæner. jamen, Bernhard, du sagde da også noget om andre. Jeg siger ikke noget. Mærkelige lyder. Hvorfor vil jeg ikke sige det til dig? Skal man bare ikke gøre noget? Hvad er det, jeg står til om? Nå, ikke noget. Det er ikke noget. Det er jo bare lige noget andet, vi var ved at Sisse, aftale. hvad er det, jeg står til om? Okay. Tukke, hvis du lige lover, at du ikke bliver alt for vred, Ja. så vil jeg bare sige, at jeg synes, din søn, han er mega sej. Ja. Og jeg synes, han er Okay. musikalsk. Ja. Og jeg synes, han har en rigtig god stemme. Ja. Ja. Men det har hyæner. Ja, godt. Ja. Godt. Når det så er Vi sagt, kan lave det der med at grine, også selvom Ja. vi græder. du laver den også, ja. Ja, jeg er bare voksen. Du er bare voksen, ja. Men Bernhard kan altså også nogle andre ting. Han kan lave alverdens lyde. Han kan lave alle lyde i Afrika. Fra alle dyr. Altså, Ja. ja, det er så vildt. Men nu er han ikke begyndt på det igen. Ej, nu stopper det, Bernhard. Hvad er nu det for noget? Undskyld, Bernhard. Jamen far, det er bare fordi, jeg kan ikke lade være med at sige lyde som en pappedreng af sukker. Eller, Det var en papegøje. Nej, det var en elefant. jeg kan jo alle lydene. Hvorfor Du er skal så må jeg ikke god. sige lydene? Ja. For hulen også, da vi er hyæner. Vi siger som en hyæne og ikke andet. Så kan det også være lige meget. Så løber jeg bare ned til Nej. floden. Og måske dykker jeg ned i floden, uden at jeg ved, om jeg kan svømme. Nej, Bernhard. Bernhard, kan du komme tilbage? Bernhard, kom tilbage. Bernhard. Ej, hvor er han oppe og skulle ned i floden. Ej, hop efter ham, Toge. Han kommer nok op. Toge, han er ikke kommet op. Toge, Han kommer ikke op. han kommer ikke op. Hop efter din søn. Nej, Toge! Bernhard! Jeg hedder Toge! Bernhard! Toge, Bernhard, kom op derfra! Toge, nu hopper du i det vandhul. Er du med? Jeg hopper du. Hvor er det? Hvor er det? Jeg dykker ned igen. Okay. Der var han. Og han trækker vejret. Gudskelov. Op på land med dig. Ja, ej, Bernhard. Ej, Bernhard. Det må du aldrig gøre igen. Jamen, det kan være lige meget, når du ikke kan lide mig alligevel, fordi jeg er mærkelig. Jamen, lille Bernhard, du er jo min søn, jo. Der er jo også nogen, der skal være mærkelige. Ellers så bliver det hele sgu lidt kedeligt, ikke også? Ja. Og Ja. jeg elsker dig jo alligevel, lille Bernhard. Far. Hvor er det godt. Og ved du hvad jeg tænker på, Bernhard? Vi er jo inde i Sagas drøm, og hun elsker jo at gå og snakke om alle de der mærkelige lyde der. Og Ja. det er jo det, drømmen her, den kan. Og hvis det er dig, der laver de lyde, jamen for hulen, hold da op, hvor jeg er egentlig stolt af dig, Bernhard. Bernhard, du er stjernen af Sagas drøm. Er det? Du er jo ham, hun taler om. Du er Ja. ham med lydene. Yeah. Ej, han danser. Hej. Okay, jamen, så kan jeg jo se alt er i den skønneste orden her. Ja, det er fantastisk. Og vi har middagen serveret her også. Sådan noget. Sisse, hvis du lige vil lægge dig ned, Ja. så vi kan få kløerne i dig. Er jeg middagen? Ja, vi er jo hyæner. Åh. Ja, vi er hyæner, så vi er lidt sultne. Den løbetur, den var lidt... Det tager på kræfterne. Det er klart. Ved I hvad, nu tror jeg faktisk, jeg kan høre Drømmebilens radio, så... Kan du det? Kom nu. Kan du det? Jo, nu kan jeg høre det. Nu kan jeg høre Drømmebilens radio. Okay, det betyder, at jeg bliver trukket ud af drømmen. Okay, så er det godt, Sisse. Hej. Er det godt? Bliv ved med at sige mærkelige lyde, Bernhard.
sidder jeg ude i virkeligheden igen. Det var godt nok på høje tid, at bilen kørte ud af drømmen. Jeg synes, der var lige rigelig nervøs latter hjemme ved Toge og Bernhard. Men hvor er det sjovt, at de mærkelige lyde, som Saga har hørt inde i sin drøm, kom fra hyænen. Nå, men nu hvor jeg ikke er endt som hyænemiddag, så tror jeg, at jeg vil trille hjem i drømmebilen igen. Og når jeg kommer hjem, så er det første, jeg gør, lige at tjekke min mail. For hvis du gerne vil have, at drømmebilen kører ind i din drøm, ja, så kan du sende mig en talebesked eller en video til min mail. Den hedder hej@ollefars.dk. Du skal faktisk bare sige dit navn, din alder og et eller andet fra drømmen. Så plejer drømmebilen at kunne finde vej. Jamen, så vil jeg faktisk bare sige, indtil vi høres ved igen, så må du... Hov. Ej, jeg troede det var Bernhard, der lavede den der hyæne-grine-lyd. Men så var det bare en mand ude på gaden. Nå, jeg prøver lige igen. Indtil vi høres ved igen, ja, så må du drømme rigtig godt. Hej hej.